Tilvækst i gipsenergi og opløselighed. Termodynamikkens lov om gipsenergien siger, at det er fortegnet på værdien af en reaktions gipsenergi, der afgør, om reaktionen vil forløbe spontant. Hvis en reaktions gipsenergi er negativ, vil den forløbe spontant, og omvendt hvis gipsenergien er positiv. I opgaven arbejder vi med en reaktion af barium og sulfationer i vandig opløsning, hvor vi på forhånd siger, at de to stoffer reagerer med hinanden og danner bundfald. Ved først at udregne gipsenergien for begge reaktanter og det samlede produkt ved hjælp af ligning 2, og bagefter udregne den samlede reaktions gipsenergi via ligning nummer 1, kan vi danne en hypotese ud fra termodynamikkens lov om gipsenergien. Herefter opstiller vi et forsøg, hvor hypotesen afprøves, og gennem resultatet kan vi så se, om teorien holder. Formålet med opgaven er altså at undersøge, om en reaktion mellem barium og sulfat kan reagere og danne bundfald spontant i forhold til den gipsenergi, vi udregner for reaktionen, og det resultat, vi får i forsøget, og derigennem undersøge, om teorien passer. Her ses udregningerne for gipsenergien for reaktanterne barium og sulfat, samt gipsenergien for produktet bariumsulfat. Og her ses den udregnede gipsenergi for reaktionen. Som det kan ses, så er gipsenergien negativ. Eftersom at gipsenergien for reaktionen er negativ, vil vores hypotese til forsøget være, at reaktionen er spontan og vil danne bundfald. På billedet ses materialerne til forsøget. Ved siden af vises udregningerne for hvilke mængder af barium og sulfat, der skal bruges i en 10 ml opløsning med en koncentration på 0,2 molær. Ligningen, der er anvendt, er nytårscirka vildtformlen og pose-æbleformlen. Som man kan se på resultaterne på billedet, så dannes der tydeligt bundfald, når de to opløsninger blandes. Forsøget bekræfter altså vores hypotese samt teorien om gipsenergien og den, der afgør, om en reaktion forløber spontant. Desværre har jeg ikke resultater fra andre forsøg, hvilket betyder, at vi ikke 100% kan konkludere, at termodynamikkens lov for gipsenergien passer. Der skal vi have resultater fra andre forsøg, som man kan sammenligne med.